det vi gør, vi udsætter folk for et eller andet, og se hvordan de reagerer. Og det kan være, at der er lidt for varmt, det kan være, at der er lidt mindre ventilation end normalt, det kan være, at der er nogle møbler, der står og lugter lidt, eller et eller andet. Så ser vi, hvordan mennesker reagerer. Og for at kunne gøre det, så har vi sådan nogle kamre. Skal jeg lige vise jer, hvordan de kan se ud. Så lad os starte med at gå herind. Der er lugter herinde, men det er fordi, der er slet ikke noget ventilation på. Når vi rigtig skruer op for ventilationen, så kan der komme rigtig meget frisk luft herind. Kammerne er lavet af stål og glas og et materiale, som hedder teflon. Og de er alle sammen nogle materialer, der ikke selv afgiver nogle stoffer til luften. Så vi kan få meget ren luft, men vi filtrerer den luft, der kommer udefra, ind i kammeret her. Så sidder folk herinde i nogle timer og bliver udsat for et eller andet, så spørger vi, hvordan de har det, eller måler nogle forskellige ting på. Altså, det er sådan lidt specielt, at stålgulv og stål alle vegne, så det er ikke så rart at være her, hvis man skal sidde her mange timer. Derfor har vi også nogle nyere kamre, som vi lige skal vise jer herinde. Skal vi se på den? Ja. Jeg kan se døren her, det er ligesom en uge, når jeg lukker den her, så bliver den her blæst op. Nu er der ikke tæt. Nu giver det til. Sejt. Det er også et kammer. Nu er der lukket, og det er jo ellers en af de ting, der er lukket for udsynet. Det er ellers noget af det, der gør det lidt rarere at være herinde, at man kan kigge ud i forhold til de her stålkammer. Her er vi i gang med at lave nogle forsøg, hvor man har forskellige temperaturer, som om der var et koldt vindue, og måske nogle varme gulve eller nogle kolde gulve. Alt det kan vi styre og så se, hvordan folk trives ved at sidde hos det. Så har vi sådan nogle små mennesker, simple mennesker her, som vi kan bruge. De ligner ikke rigtig mennesker, men det eneste de gør her, det er bare, at de laver de samme luftstrømninger, fordi vi er jo varmet op. Vi har jo en temperatur i forhold til luften, der er højere. Og det gør, at der bliver hvirvlet noget luft, eller der bliver trukket noget luft op omkring os. Og det gør det også omkring de der små robotter der. Men jeg skal lige vise jer et helt specielt kamp. Jeg sidder her. Der skulle du sidde ned, vil du have noget at drikke? Det er så et af vores klimakammer her, hvor vi laver en masse forsøg, hvor folk sidder op til 14 timer ad gangen. Og det er jo det er faktisk noget, der stammer fra et bodenfly. Prøver vi at se, hvordan man kan sørge for, at man har det godt, og at man ikke bliver syg af at flyve. Hvis du nu har SARS eller en anden sygdom, og begynder at nyse, hvad kan man så gøre for, at du ikke bliver smittet, når du sidder herovre? Så det skal man have optimeret, og det er vi i fuld gang med. Så her har vi så en helt anden type, vi kalder dem mannequiner, i forhold til den, vi så før. En meget avanceret en, den her. Det starter livet som en dukke, som der er i vinduerne, altså til at vise tøj frem. Men så bliver den belagt med sådan noget modstandstråd, meget fint, og så kommer der sådan en lille lag henover. Og så bliver det varmet op. Prøv at mærke på den her. Der er det underligt. I kan mærke, at den er varmet op som et normalt menneske, altså samme temperatur, som vi har. Og så prøv at mærke op i hovedet. Prøv at mærke op i hovedet. Det er sådan lidt ubehageligt, at den er lige så varm som menneske. Altså, når så den starter sit liv der som en almindelig udstilling som mannequin, så koster den måske nogle 1000 kroner. Når den så har fået alt det her lavet og lukket, så er det 2,5 millioner kroner, som det koster. Per stykke? Ja. Wow. Det er mange penge. Ja. Efter rundvisningen i de forskellige klimakamre var der tid til at stille spørgsmål til Geo. Da vi skulle måle, hvor meget CO2 der var hjemme i vores hus, Ja. der fik jeg sådan det der tal 300, Ja. og det skulle fordobles til 600. Ja. Men hvad er det for noget? Altså, hvor meget 600 er det? Eller? Ja, det betyder, at 600 ud af hver million molekyle, der er i luften, det er den her gas, CO2. Så hver gang der er en million, så er 600, det er den gas, som bliver målt CO2. Tallet 600, hvad bruger man det sådan? Det betyder ikke noget i sig selv. Altså, det betyder bare, at der er en given koncentration, som man taler om, altså en vis mængde molekyler i luften. Men vi bruger det til at se, hvor meget der bliver ventileret, fordi vi udånder alle sammen den her gas CO2. Så hvis der ikke bliver ventileret i et lokale ordentligt i forhold til, hvor mange mennesker der er, så stiger den her koncentration
af CO2. Så vi kan se ved at måle denne her gas, hvor meget af den, der er i luften, så kan vi se, hvor meget der bliver ventileret i forhold til, hvor mange der er i lokalet. Hvad er det, der er i det der rør? Sådan? Der er noget pulver, hvor der er nogle kemikalier på, og når det reagerer med den gas, som vi er interesseret i at måle, så ændrer det farve. Ja, nu har vi så været her på DTU, og vi har set en masse spændende, og vi har prøvet noget og hørt en masse. Det har været rigtig spændende. Ja, vi har mødt Geo og Birgitte og skulle prøve at sende et flyrum. Men det har været rigtig sjovt. Ja, okay.